Hej, mit navn er Asger Johan Stenholdt. I den video, du nu skal se, har jeg en samtale med Hanne Hostrup om gestaltterapi. Hanne er psykolog og gestaltterapeut og foredragsholder og workshopholder og er forfatter til en række af bøger om gestaltterapi og om parterapi og er en af de mest erfarne gestaltterapeuter i Danmark. Hun startede som gestaltterapeut allerede i 70'erne, og har derfor et stort og dybt kendskab til, hvordan gestaltterapien kom til Danmark og blev udbredt i Danmark og blev reformuleret i Danmark fra en amerikansk terapiform til en dansk terapiform. Den samtale, du kommer til at se, er lidt vildt voksende. Jeg havde forberedt nogle samtalekort, og jeg fik brugt de fleste af dem. Men jeg synes også, det var sjovt at lade samtalen gå sin egen vej. Så jeg håber, du vil se med. Jeg synes, at det har været super spændende at møde Hanne Hostrup. Det er lige ved, jeg kommer til at tænke på et eller andet gammelt, du ved, hjørnesofa-tv-program nu, ikke? Ja, men lad det gøre det nostalgisk. Jamen, det er det, bliver det nu. Mm. Fordi din historie, hvad er den? Altså, jeg forstår ikke rigtig, vil du have min beretning om mit liv? Ja. Nå? Okay. Ja. Jamen, jeg har jo levet så frygtelig længe, så det, hvad kan jeg huske? Jo, men jeg er jo vokset op i provinsen, i Fredericia, i en bedsteborgerlig, velstillet familie, med fire børn, og masser af frihed, og så længe man havde mødt til måltiderne til tiden, og havde rent hår, og ikke sagde alt for mange imod, artig pige, dog med stor frihed, gode venner. Vi var fem tøser, der holdt sammen, fra vi var ganske små, også til også nu. Nu er der desværre kun tre år tilbage. Mm. Sådan går det jo, når man bliver gammel. Yeah. Ja, studentereksamen i Huhai, og ugen før jeg blev student, sagde min far, nu skal du fortælle, hvad du vil. Det havde jeg som ikke spekuleret ret. Jo, jeg spekulerede mig. Jeg vil gerne være landmand. Og så sagde han, at det er der ingen kvinder, der kan blive. Nå, okay, så må jeg lige tænke. Så kunne jeg lige tænke om. Jamen, jeg vil gerne være dyrlæge. Ej. Ej, du kan jo blive gift med en dyrlæge, men altså, nej. Ej, ved du hvad, det må lige prøve noget andet. Nå, okay, så vil jeg gerne være, du vil gerne tegne. Det var jeg god til. Det er der jo så mange, der er. Nå, men så, det synes jeg var en god idé. For så regnede han med, at så bliver jeg godt gift mellem en eller anden. Eller hun, mor var jo også ind over, men hun sad bare i baggrunden og klappede. Så kom jeg på kunsthåndværkerskolen, og var der fire år. Det var en forrygende god tid. Og spændende, og en helt anden tid, hvor der var jo ikke noget digitalisering. Nej. Så alt blev tegnet i hånden, og det var gode kunstnere, lærere og spændende, søde mennesker, og jeg fandt min forelskede, det gør man så jo i den alder, ikke? Så jeg fandt min daværende mand der. Vi gik i sidste afgangsklassen sammen, kom ud, giftede os, flyttede i lejlighed et eller andet i en tid, hvor det var fuldstændig umuligt at få et sted at bo i, så det var uden for byen. I Birkerød, langt ude i sådan en skræmmende lejlighed, nybyggeri, der var jeg faldt sammen, når man rødte døren. Men det var dejligt. Barn, hund, han på arbejde, han var tegner, og jeg havde hjemmeopgaver. Jeg var ansat en kort tid på hos Andreasen og Lachmann, hvilket jo, jeg ved ikke om, det ved man jo ikke, hvem er i dag. Det var dem, der lavede alle Tivoli-plakaterne i gamle dage, inde i Hestemøllestræde. Det var kendt trykkeri om, hvor kunstnerne kom og tegnede direkte på stenen og sådan et skide spændende sted. Og der var jeg i lang tid. Ja, hvad ellers? Så fik jeg jo børn, og jeg arbejdede så hjemme sammen med min mand i mange år. Vi var lavet kunsthåndværk, som vi solgte til. Det var dengang dansk kunsthåndværk kunne noget. Ja. Altså, der var masser af små kunsthåndværkerbutikker. Ja. Men så kom i 70'erne, så kom
så kom den store import fra Asien. Og der kunne man ikke måle sig med timelønnen. Så der fandt vi ud af, at det kunne vi ikke leve af mere, for de ville jo ikke besælge. Vi solgte en masse til bolighus og en permanent, og det var spændende, og der fik man, det kunne man leve af. Det kunne man ikke efter 70'erne, for der importerede de jo fra Asien, hvor de jo ingen timeløn får. Og det var familier, der sad og lavede uvidunderlige, dygtige ting. Så vi skulle finde på noget andet. Så begyndte jeg at læse psykologi. Og så døde min mand desværre, så jeg bliver alene med 3 børn, og ja, så ved jeg ikke, hvad jeg skal fortælle mere om det. Nej. Altså, hvad fik dig til at vælge psykologi? Det ved jeg simpelthen ikke, jeg anede ikke, men, altså når man var færdig med at være kunsthåndværker, så havde jeg jo så tænkt, det skal nok. Jeg troede egentlig, det var sociologi, jeg havde meldt mig til, det var det så ikke, det var psykologi, og det var på det tidspunkt, hvor Karl Ejner Madsen havde smidt rektor ud. Det var det store 71, det store oprør 71. Det var enormt sjovt og spændende. Ja. Der var fester, og der var politiske taler, og jeg kom ind i et univers, jeg slet ikke kendte. Ja. Og det var så spændende. Og hvor gammel var du der? Jeg var 43 eller sådan noget. Okay. Ja. Så det har været stort karriereskift på en eller anden måde? Eller? Ja, fuldstændig andet univers. Jeg havde jo kunstnerværk og venner og lavet lidt hjemme stadigvæk, men jeg kunne jo godt se, at den gik jo ingen vegne, altså fordi det var det, altså det vi havde lært og det vi kunne, det var jo at tegne og bogomslag og plakater og den slags ting, og alt gik jo over til, det blev noget helt andet. Ja. Altså vi kunne godt have bidt os fast og blivet ved, men så det var ikke sjovt mere. Nej. Og det var heller ikke til at leve af mere. Så læste jeg psykologi. Hvad var de første møde med gestaltterapi så? Det var... jeg fik en praktik. Jeg var i praktik under min studie på... Det hed Montebello Gentofte. Nu hedder det Gentofte. Altså, det ligger ude på Stolpegården, hedder det. Ja. Og der nu har de arbejdet nærmest med borderline-klient, og dengang var det et neurosehospital. Ja. Der fik jeg en praktikplads, og jeg blev fuldstændig grebet af det. Og de syntes om mig, og vi lavede mystiske og sjove grænseoverskridende ting sammen, og det var skide spændende. Og så jeg blev vildt optaget af det. Og jeg var god til det, åbenbart. Vi havde jo gruppeterapi, og jeg anede ikke, hvad det var. Jeg var bare god til at snakke med folk. Åbenbart. Og jeg var dybt interesseret. Så var der, mens jeg var i praktik, så var der et kursus, som jeg fik lov at komme med på som praktikant. Jeg var jo en ældre dame på det tidspunkt, så jeg var ikke... Og jeg kom med, og det var Natasha Mann. Jeg ved ikke, om nogen kender den i dag. Nej. Hun var den store import fra USA. Okay. En vild dame med stort flagrende hår og meget karismatisk og kunne åbne døre på godt og ondt. Altså, hun var en meget... Altså, folk i min alder og lidt yngre også kender hende som store øjenåbner. Ja. Så det var meget... Det blev jeg meget optaget af. Så da dine øjne blev åbnet, hvad var det så, du så? Jamen, det var jo, at folk pludselig kunne sige, hvordan de havde det, og uden at skulle være syge. Altså, jeg var jo på et neurosehospital, hvor folk var enormt dårlige, og også kom fra en meget dårlig vilkår. Her var det ganske almindelige middelklasse mennesker. Ja. Altså, som åbenhed og en ærlighed, som jeg synes, man skulle ikke blive syg for at have det dårligt. Nej. Altså, det var sjovt og spændende. Det var det, der var min indgang til gestaltterapi. Jeg ved ikke, om hun i dag... Altså, hun var... Så kom der jo en hale efter de her trænere, eller fra Amerika. Ja. Som lavede kurser, som vi var med på og sådan noget. Du sagde, at I lavede nogle ting, som var
jeg husker, som du sagde, sjov og grænseoverskridende. Og jeg hørte grænseoverskridende som noget positivt på det tidspunkt. I dag er det blevet meget farligt ting. Ja, jamen, nej, det var slet ikke grænseoverskridende på den måde, jeg mener. Altså, vi taler om det. For mig var det grænseoverskridende. Ja. For os dengang, som var meget artige mennesker, velopdragende, der ikke talte om sig selv. Mm. Altså, det var en anden kultur, vi talte om i dengang, hvor man var beskeden og holdt tilbage med private oplysninger. Det var jo, det var høfligt, vi var høflige og havde det sjovt, men man skulle være meget tæt på hinanden for at fortælle noget om sig selv. Ja. Og det var jo sådan, det var grænseoverskridende. Ja. Første gang, jeg sad i en gruppe, og en, der bare begyndte at græde, så tænkte jeg, hvad betyder hun for? Ja. Altså, hvad er der galt? Ja. Og jeg var sådan, også lidt forarvet over, hvor folk skammer de sig slet ikke over at være så selvmedlidende, som jeg havde der. Sådan, der skulle meget til, før man græd. Ja. Men det var spændende, så lærte jeg jo lidt om, hvad det havde for en betydning at kunne åbne døren til sig selv og sin private liv. Ja. Fænomenologi. Hvad er det? Det er jo en filosofi, som handler om, at der ikke er noget nedenunder. Det er konstaterbart. Altså, som i modsætning til det freudianske univers, hvor man graver ned under det åbenbare. Det er jo, hvor man møder fænomenerne, som de er, og opfatter dem, som de er. Det betyder jo så, at hvis man er fænomenologisk i terapi, at man tager det, som kommer frem i dialogen, og undersøger det, hvad der kommer frem, det må vi så vise sig. Men det er hele tiden et møde mellem nye lag, hvad der viser sig, når de viser sig. Hvad er du særlig optaget af ved eksistentialisme? Altså, hvilken mening folk tillægger. Ja. Og det der med at få mening i det, der sker. Ja. Hvad det giver af mening for os. Ja. Ikke at der er ikke noget nedenunder, men der er den mening, vi tillægger det, eksistensen. Ja. Og der er hele tiden lag på lag på lag. Eller hvad skal man sige? Det eksisterer ikke, før det bliver fremkaldt. Så meningen findes ikke bare, den bliver fremkaldt, den bliver skabt? Den kan man jo tænke, og man kan jo selv skabe sin egen mening. Og måske er der en mening, men det er jo noget, man afdækker efterhånden, så man opdager, hvad der er meningsfuldt for en. Mm. Altså, og det har jo noget at gøre med klarhed. Ja. Jo mere du bliver klar over, hvordan du fungerer, hvordan du oplever verden, hvad der giver mening for dig, og det skifter jo hele tiden. Ja. Altså, også afhængig af alder og feltet, man befinder sig i. Man skulle tro, du var synsk. Fordi her står der felt og feltteori. Det er sikkert nok. fordi det hænger sammen, ikke? Jo. Altså, der er jo ikke noget uden et felt. Men hvis nu, at jeg intet ved om gestaltterapi eller om felt- og feltteori, og sidder helt blank, og du snakker om felt. Hvordan vil du forklare felt- og feltteori for mig som blank? Der er ikke noget, der hedder at være alene. Nej. Kan man sige. Nej. Altså, man kan godt føle sig alene, og man kan godt være uden kontakt med andre mennesker, men du er altid i del af nogle omgivelser. Du er del af et felt, eller hvad man gør. Du er, her sidder du i et rum. Selvom jeg er gået, så kan du godt være, at du føler dig alene, og du er uden menneskelig kontakt lige nu. Men du er jo der, hvor der er et rum, hvor du kan være i kontakt med tingene, og hvad der ellers er omkring dig, og hvordan du sanser dem. Ja. Så. Den korte forklaring. Ja. Ja, ja. Ja, og de længere forklaringer, dem kan man læse sig til. Det er også, altså, jeg synes, det er spændende at få den korte forklaring. Det her, det er en sætning, som jeg har set på den hvide tavle derovre, på et tidspunkt. Der hænger en hvid tavle. Der står noget andet nu. Ja. Men der stod det her, og det hæftede jeg mig ved. Mennesket er et dyr blandt andre dyr. Ja. Hvis jeg kommer helt blank udefra og hører en, der siger det, så vil der muligvis være alt muligt, der stritter i mig. Nå. I mig. Ja. Nå, jamen, vi er jo dyr. Vi er jo det, der adskiller os fra andre dyr, det er jo det, at vi står oprejst, og at vi har en større hjerne. Ja. Og derved vores overlevelse, vi er dygtige til at overleve i alle slags omgivelser. Mm. Så når jeg siger dyr blandt andre dyr, så er det jo så også den organismiske tilgang. Mm. Altså, vi sanser, og vi oplever, vi trækker vejret, vi mærker, vi er i kontakt med
Altså uden omgivelser er vi jo døde. Ja. Altså. Så vi er dyr, der lever. Ligesom andre dyr. Vi er pattedyr. Ja. Og formerer os. Og vi dør. Så vi har nogle vilkår, som er ligesom andre dyr, men vi lever selvfølgelig i overensstemmelse med, hvordan vi nu er nødt til at overleve. Ja, vi er afhængige af vores sanser og vores måde at opleve på, som vi oplever verden anderledes, fordi vi står på to ben og oprejst. Vi oplever anderledes end en skildpadde, som også er et dyr, men vores oprejst stilling og gang, og vores hænder, som vores mulighed for at manipulere med verden, via hænder og kontakt, gør, at vi er jo nogle dygtige til at overleve i alle slags omgivelser, hvilket alle dyr ikke er. Nej. Og det har noget at gøre med vores store hjerne at gøre. Så den her enorme tilpasningsevne, som vi som mennesker har, har den også en pris? Du tænker på noget negativt? Ja, er det der gør, at vi altså jeg mener, skildpadder går jo ikke til psykoterapeut, mig bekendt. Nej, det tror jeg da ikke. Vi ved det ikke. Men de har, altså nu er jeg meget optaget af dyr. Ja. Og det er derfor, jeg er optaget af at sige, at vi er dyrene, fordi vi er så optaget af, hvad vi kan sige og forstå. Men i virkeligheden tror jeg, eller ikke i virkeligheden, vi er lige så afhængige af også vores sanseoplevelser, uden at kunne forstå dem. Vi reagerer på det, ligesom dyr gør. Mm. Altså vi mærker, når vi er bare udstyret med en fantastisk tilpasningsevne, så vi kan gå ind i et koldt rum, og så ved vi, at vi tager tøj på, mens en varmblodet dyr ikke kan gøre det. Nej. Vi kan handle, så vi kan tilpasse os en masse, omgive forskellige vilkår. Ja. På den måde er vi jo, og det er jo derfor, vi har udbredt os, men vi fylder hele verden som dyreart, ikke? Ja. På godt og ondt. Ja. Altså, og det er jo, fordi vi kan sætte årsager virkning sammen. Ja. Og det, jeg tænker på, er, at vi har alle sammen haft en eller anden opvækst, hvor vi også har tilpasset os for at få lov at høre til. Hvor, at hvis vi havde været et dyr, en skildpadde, så var vi enten... Ja. Så hvis vi ikke havde trivet i de omgivelser, så havde vi ikke haft de samme muligheder for at... Jeg lige vil sige, at presse os selv ud af form, for eksempel. Hvis det er den jamen, måde, jeg man tror ikke, jeg tror ikke, vi behøver at presse os selv ud af form. Vi er bare enormt tilpasningsdygtige. Vi kan føle os som mennesker i mange situationer. Og det er jo der, vi er forskellige fra en hund er nødt til at være en hund og er følge sine instinkter. Den kan ikke være... Selvom hunde kan være kloge, så kan de ikke tænke rationelt. Vi kan tænke frem. Ja. Vi tænker, okay, ligesom nu er det sådan og sådan, men hvis jeg gør det her, og hvis jeg går ind i byen, så er der nogle andre vilkår, og hvordan, og så man forbereder sig lidt på at skifte miljø hele tiden, altså, og være sammen med nogle andre mennesker. Ja. Altså, nu er jeg sammen med dig, ikke? Og jeg sidder her, og det har jeg jo indstillet mig på. Jeg vil jo ikke opføre mig på samme måde her nu, som hvis jeg bare sidder med en klient, eller hvis jeg sidder sammen med mine børnebørn eller mine oldebørn. Jeg indstiller mig på den kontakt, og hvor vi er, og hvad der kræves af mig, og hvad jeg kræver for at kunne holde det ud. Ja. Og det, der er vi jo gode til, altså mennesker, der er jo utroligt fleksible. Ja. På godt og ondt. Ja. Fordi vi tilpasser os noget, som måske ikke er særlig sundt nogle gange. Ja, og det var egentlig det, jeg blev optaget af før, det er fordi, at for mig forekommer det gode ret indlysende, det sætter os i stand til at overleve. Hvad er det onde ved den tilpasningsevne? Det ved jeg ikke, om man kan kalde det onde, men vi er så... Altså, det behøver ikke være ondt at kunne tilpasse, hvis man har lært at sige nej. men hvis man ikke har lært at sige, det vil jeg ikke, eller stå fra, eller sige, det er godt, det må I godt, men jeg vil ikke. Altså, så tilpasser man sig, det ved vi jo også fra menneskers
vilkår mange gange, man har været nødt til at tilpasse sig ting, som er ubehagelige, men har overlevet alligevel, og det er en fantastisk evne. Mm. Men hvis du tilpasser dig, fordi du har lært, at du altid skal tilpasse dig, og du ikke har muligheden for at sige nej, så må man sige, så har man mistet den fleksibilitet, som er medfødt. Ja. Vores evne til at sige ja og nej og være sammen med at gå væk fra, det er jo det, der man oplever nogle gange. Folk, der har det skidt, psykisk skidt, at de bliver, og de kan ikke engang tilpasse sig, men de kan ikke gå til og fra, hvad der er godt og dårligt. De bliver, selvom de lider, og de har mistet retten til at sige fra eller skifte miljø. Ja. Og det er jo der, hvor terapi kommer ind, hvor man ligesom kommer tilbage til sine sanser. Ja. Og til sin fornuft. Ja. Og til sin vilje. Man kan tænke. Ja. Og man kan forholde sig til at være et menneske, uanset vilkårene. Men du ved godt, at din vilje er indskrænket, din bevægelsesfrihed engang. Men du har viljen, du har evnen til at tænke og stadigvæk at være et menneske. Mm. Men du er indskrænket i dine muligheder. Mm. Så på godt og ondt, så er man jo meget, meget dygtig til, at vi som mennesker er dygtige til at tilpasse os. Ja. Men nogle gange er vi så dygtige, så vi har mistet vores sanser på den. Nogen opdager ikke, at vi faktisk godt kan gå. Ja. Så vi er opdraget til at blive, uanset af. Altså du er ligesom, hvis vi stikker hånden ind i en flamme, så kan vi trække hånden til sig. Ja. Men nogle gange mentalt, så bliver vi i et lidelsesfuldt forhold. Ja. Og glemmer, at vi kan faktisk godt trække os tilbage. Ja. Og det er jo sådan den neurotiske struktur, ja, hvor man lider for at være sød. Ja. Altså for at sige det meget kort, ikke? Ja. Altså, det er jo den gamle dags opdragelsesmodel, hvor din vilje ligger i far og mors bukselomme. Ja. Du lider for at være sød. Ja, eller hvis du lider, så det er muligt, men du bliver nødt til at følge de regler, der er udstukket for dig. Mm. Hvor det modsatte er, så man synes jeg, møder nu en ny personlighedsstruktur, som er altså borderline-strukturen, kan man sige, den narcissistiske borderline-struktur, hvor man bliver alt til for min skyld. Ja. Hvor man ikke kan tage hensyn til de andres ved og vel. Mm. Altså, mm. Hvor man er meget optaget af sig selv. Er det noget, du møder her i terapilokalet også? Ja, det gør man jo hos klienter, som støder ind i verden, fordi de kan ikke tilpasse sig. Nej. Og er smæk fornærmet over, at de skal. Eller for at sige det på den grimme måde, selvfølgelig. De har ikke lært det, og de er ikke blevet opdraget. Nej. De er underopdraget. Ja. I gamle dage var folk overopdraget. Ja. Og i dag er der mange unge mennesker, der er underopdraget, og hvad har du lyst til, skat, hele tiden? Ja. Og hvad er din egen mening? Og mor lytter, og far følger dig i børnehave. Og jeg bærer din skoletaske, for du kan jo ingenting selv. Mm. Så man, på den populære måde, eller på den ikke psykologiske måde, som siger, i gamle dage vil man sige, smæk for kælet, ikke? Men det er mere end det, for det er også forsømt. Ja. Fordi man er også blevet forsømt til at man ikke er hjulpet til at tage et ansvar og til at se forskel på, at der er nogen derude, og hvad der vil være godt for mig, og hvad der vil være godt for ham. Så det er sådan en underopdragelse, en forkælelse, som hænger sammen med en narcissistisk kultur. Så når jeg gør for meget, når jeg gør ting for mine børn, de godt selv kan, bære deres skoletask, så underopdrager jeg dem, og så det er meget groft sagt, en måde, det er dig, der har sagt det. Ja. Så forsømmer jeg dem faktisk. Ja. Ja. Det er noget, Per Schultz Jørgensen, som nu er død, han gik meget op i, og sagde, altså, der er jo forældres opgave er at lære børn at gøre det, de kan. Hmm. Ikke at tåle det urimelige, men lad være med at hjælpe dem hele tiden. Altså ligesom curlingbørn. Ja. Man fejrer støvet væk. Ja. Fordi tænk, hvis de fik det dårligt. Og tænk, hvis de bliver ked af det. Og der er tænk, hvis man bliver... Man er så bange for at være en dårlig forælder. Jeg tænker, det at drage betyder flere ting på dansk. Ikke? Det er at rejse, eller at trække en drager på hovedbanegården.
Nå, du kan også få et drag over nakken. Ja, ja. Så det der, hvad vil det sige at opdrage? Altså det er noget, jeg legede med på et tidspunkt, det er jo at skabe en rejse, der løfter. Det er jo derfor, det er op. Det hedder ikke at neddrage. Opdrage, ja. Ja, det er rigtigt nok. Og det ser du ikke lykkes. Der har været overopdragelse engang, og nu er der underopdragelse. Altså, det er grovt sagt, for der er jo mange, der fungerer fint, har det, og kan finde ud af at gøre både og finde grænserne. Ja. Men altså, det er en tendenser, der hvor folk, der hvor mennesker kommer til at støde ind i tilværelsen, uden at kunne bruge deres tilpasningsevne. Ja. Fordi de forlanger, at de andre skal tilpasse sig dem. Ja. Fordi det, sådan har de lært det. Ja. At far og mor tilpasser sig. De har aldrig fået lov at græde nok. Altså, hvad skal man sige? Ej, det må du ikke. Det mener jeg selvfølgelig ikke. Jeg har selv været sådan en, jeg næsten ikke kunne tåle, at mine børn græd. Men det modsatte altså også helt galt. Ja. Altså, der hvor et klynk, så bærer man dem og hvad er der i vejen? Og så ja, jeg har troet, jeg har sagt, hvad jeg mener. Ja. For lidt og for meget. Jeg springer lige en lille smule i emnerne. Jeg støder på flere forskellige varianter af, hvad er grundfølelserne, når vi snakker gestaltterapi. Nogle, der siger, at seksualitet er en del af en af grundfølelserne, og andre, der siger, at det er frygt, der er en grundfølelse. Hvordan arbejder du med, hvad er din vinkel på det? Jeg har aldrig helt forstået, hvorfor man skal optage dem, hvorfor skal man være optaget af det. Det er det kan godt være. Jeg har godt hørt folk snakke om det, og det er også nogen, der skriver lidt om det. Ja, vi har evnen til at blive gale og vrede. Det er der, vi er dyr. Vi kan knurre, og vi kan bide, forsvare os selv. Det er jo med til at være et dyr. Mm. Men om det er en følelse, eller om det er en respons, en biologisk forsvarsmekanisme, men jeg ser ikke så meget forskel på følelser og hvad er det? Ja, du må spørge igen, fordi jeg er også lidt irriteret over det. Ja. Jeg er lidt irriteret over alt det føleri. Ja. Fordi, hvad føler du? Det spørger jeg aldrig folk om. Nej. Fordi hvis de føler noget, så hvis de græder, så kan jeg se det, så kan jeg se det. Ja. Så siger jeg, kan se, du græder, hvis jeg har lyst til at sige det. Ja. Og så siger de ja. Og hvis de har lyst til at fortælle mig, hvad det er. Altså, det er jo nogle responser, som jeg kan se og opfatte med mine sanser. Ja. Jeg behøver jo ikke at spørge, hvad føler du. Det kan jeg godt, men hvorfor? Ja. Hvorfor? Jeg er ikke interesseret i at grave ind i folk, med mindre, altså og høre, hvad der sker indeni, medmindre de har lyst til at fortælle mig, at de er i relationen. Jeg kan godt se, når deres krop, eller nu sidder du og nikker, og det kan jeg se, det har jeg lært, det betyder som regel ja. Altså, her betyder det faktisk bare ja. Ja. Okay, men hvis du gør sådan her, så kan det være undren, eller øve, eller altså, vores kropsprog siger en hel masse ting. Ja. Så, hvis folk græder, så er der ikke behov for at spørge. Nå, hvad føler du? Jeg kan da se. Jeg kan sige, du græder, hvis det er interessant at sige det. Ja. Det kan jeg da se for pokker. Ja. Altså, så jeg synes, det er. Nu bruger jeg et dumt ord, som jeg ikke rigtig har ikke et bedre, men jeg synes, det er indiskret. Mm. At trænge ind i folks indre. Ja. Og grave ind i, hvad føler du? Altså. Så hvis det er relevant for terapien og situationen, så vil det dukke op, og du vil kunne se det som et fænomen. Er det sådan? Ja, jeg synes, inden kan jeg se det som et fænomen, eller også så vil de selv fortælle mig det i den udstrækning. Jeg synes, folks frie udfoldelsesret til os, de behøver ikke være ærlige. De kan sige det, de simmer, de har lyst til at sige, eller lade være. Ja. Altså, det er ikke min opgave at grave. Eller fortolke. Nej. Sådan har jeg det. Ja. Det er det, der går op for mig, når vi taler om grundfølelser, eller
hvad skal vi egentlig med dem? Det er jo, at når jeg sidder med en idé om, at der er nogle grundfølelser, som jeg skal undersøge, for jeg ved jo, de findes derinde, så er det faktisk ikke fænomenologisk. Overhovedet ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor man siger grundfølelser. Nej. Altså, jeg ved ikke engang, jeg synes, det er en opfindelse. Ja. Altså, man kan være rasende, det mener jeg. Altså, nu, jeg går tilbage til det biologiske, organismiske. Altså, man kan forsvare sig, og det kan man jo gøre på forskellige måder. Man kan væse, og man kan skrige, og man kan bide. Og det er alt sammen en respons på, at noget er ubehageligt. Eller man kan lade være at reagere. Så har man, er man evnen til at holde på det. Men altså, grundfølelser, det ved jeg ikke. Mm-hmm. Jeg ved, jeg siger bare, Ja. Altså. Nå, nå. Det kan være, du også siger, til det her. Ja. når vi snakker om kontaktstile eller kontaktafbrydelser, så nogle steder ser jeg, at der er nogen, der har 5 kontaktstile, andre har 7, og er det noget, du forholder dig til, eller? Jeg ved ikke, hvad du taler om. Jamen, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad en kontaktstil er. Nej, altså, hvad tænker du på? Konfluens og introduktion. Du mener kontaktafbrydelser. Ja. Altså, det er jo alt sammen overlevelsesmekanismer. Ja. De der forskellige, det kan være afbrydelser, det kan være i overlevelsestjeneste, det kan være ødelæggende for kontakt, men det kan være en god ting, at kunne afbryde kontakt og kunne, altså, og være i confluence, det er jo simpelthen så vældig vigtigt, hvis man skal have et afkom, at man er i stand til at være konfluent med de unger. Ja. Men hvis det bliver en stil, man også vil have, selvom man ikke har et mor-barn-forhold, eller så er det jo dejligt at være konfident med sin elsker, eller sin elskede og med sine børn. Men det er jo ikke noget, hvis det bliver en binding, hvor man kun kan være sammen og være konfident, så bliver det jo skadelig kontakt. Eller hvad skal man sige, så er det jo ikke fleksibelt eller i overensstemmelse med, hvordan man egentlig har det. Så er det jo sådan en stivning, stivelse, har jeg sagt, i sit følelsesmønster. Ja. Så det, jeg tænker på, er, at nu er der dem, som du nævner konfluenser, så introjektion og projektion og retrofektion. Og deflection og livsvigtige funktioner, som er skabt i overlevelse, altså som vi kan i overlevelsens tjeneste. Men der, hvor det bliver skadet, er jo, de stivner, så man ikke kan skifte fra den ene kontaktslags til den anden. Og det er jo der, hvor man taler om kontaktafbrydelser. Ja. Men alle de kontaktformer, som du nævner der, det er jo livsvigtigt. Mm-hmm. Deflection er jo fantastisk vigtigt, at man springer til side fra noget, der kommer. Altså, man ikke behøver møde det, som er farligt. Ja. Altså, man behøver ikke stikke fingrene ind i flammen, vel? Nej. Man kan godt trække det til sig. Ja. Og det er jo en naturlig form for overlevelsesstrategi eller respons. Det er der, hvor man gør det hele tiden. Der, hvor det stivner uden kontakt. Ja. Uden at observere, hvad det er, der er derude. Men bare er i konflikt, fordi hvis der er et andet menneske til stede, så føler man sig, det er sådan, jeg skal sammen, og det er sådan, jeg kan. Ja. Så hvis man bliver i det billede, at der står et stearinlys, der ikke er tændt, og man alligevel hiver hånden til sig hele tiden. Nå ja, så er det jo psykotisk. Nu står der feedback. Ja. Jeg har læst, jeg tror det i din bog om gestaltterapi, at man kan lave terapi udelukkende ved at give feedback. Jamen, husker jeg forkert? Ja, det er ikke den formulering, jeg vil bruge i hvert fald. Nej. Altså, det er kontakt. Mm. Altså, man kan vælge, at så der kommer noget et eller andet fra klienten, og man kan vælge at bare sige, ikke at svare på det, eller bare lytte, eller ikke at reagere på det. Feedback er jo en reaktion. Ja.
hvor man føder tilbage, hvad der er sket med en. Ja. Er gestaltterapi en kropsterapi? Vi er kroppe. Men jeg ved godt, hvad du mener. Jeg arbejder ikke med på den måde med kroppen, som man gør, når man er kropsterapeut, hvor man decideret går ind ved at koncentrere sig om forskellige dele af kroppen og sådan noget. Det, jeg mener, jeg har læst en artikel, du har skrevet. Har du sikkert? Jeg har en erindring om, den kan jo være forkert, hvor jeg tolkede sådan, at du skrev, at gestaltterapi er en krop, eller en kropsterapi, for kroppen er der jo. Ja, det kan ikke være en kropsterapi. Det er jo en absurditet at sige det, for jeg ved jo godt, hvad man mener med kropsterapi, men jeg mener, vi er kroppe. Ja. Og sige, at der er en bestemt, altså man så kan man jo forholde sig på en bestemt måde til at være to kropper. Altså vi sidder her sammen, jeg overholder nogle regler omkring, jeg sidder her, eller du sidder der, og du gør sådan og sådan. Og det kan vi være mere eller mindre opmærksom på. Ja. Og hvis du, hvis det har en betydning for dig, at du sidder sådan. Ja. Om det er godt for dig, eller dårligt for dig, hvis jeg synes, at det er interessant. Og nu bliver jeg helt opmærksom på, hvordan jeg sidder, ikke? Ja, men som, jeg vil sige awareness, altså opmærksomhed, det kan man jo. Man kan flytte sin opmærksomhed på noget, som man som terapeuten synes er vigtigt. Og hvis man arbejder med kropsterapi, så går man jo meget ofte ind og gør noget ved kroppen. Mm. Eller, Så det der, ligesom du nævnte før med følelser, at du nok ikke vil sige, hvad føler du lige nu, så vil du nok heller ikke sige, gætter jeg så på, hvad mærker du i din krop lige nu? Det fortæller klienten dig, hvis det er relevant for klienten. Ja. Altså, hvis folk ikke kan holde ud at blive siddende i stolen og rejser sig vildløst og går rundt, og så spørger jeg, er der noget galt? Altså, har du noget mod at sætte dig ned? Mm. Og så vil de fortælle mig, nej, men jeg er for urolig. Mm. Okay, jamen, du er også velkommen til at gå rundt. Eller hvad det er, men som, du kan jo fortælle mig, hvad der gør dig urolig. Du kan jo lave det eksperiment og sætte dig ned for at fortælle mig lidt, blive mere klar over, hvad det er, der gør dig urolig. Eller du kan lade være. Ja. Eller, og hvordan det lyder, som om du er nødt til at gøre noget, for ikke at få den bestemte oplevelse. Så det er ligesom at være interesseret i, hvad der foregår. Men altså, jeg har jo været ude for nogle besynderlige klienter nogle gange. Altså, især i fortiden. Altså, min øverlæber, jeg glemmer ikke en, der kom ind sådan en hippie-tiden, ikke? Og sætter sig ned foran med sådan, spørger, og helt klart sådan besynderlig efter min opfattelse. Og det reagerer jeg på, på den måde, at jamen, jeg har en stol der, har du ikke lyst til, vil du ikke godt sætte dig derop? Ja. Nej, jeg sidder så godt på gulvet. Eller du ved, eller andet. Og hun sagde, jamen, det gør jeg arbejder ikke så godt, når du ligger på gulvet. Nej. Det er sådan lidt, og så hun blev meget sur på mig, fordi at hun var vant til at komme i nogle kropsterapikredse. Ja. Hvor man altså er meget kropslig fri, om jeg så må sige. Og der var stof til at arbejde, vil jeg sige, i hendes møde, den måde, hun mødte mig på, og de to kulturer samstød. Ja. Og hvad, det kunne vi jo snakke mere om, men det er jo vigtigt at blive forbavset som terapeut, og sådan, nå, vil du sidde på gulvet? Ja. Og hvorfor vil du det? Jamen, det er det, og så videre. Hvad kendetegner en god gestaltterapeut i din optik? Og det er svært. Altså man skal, og det er ligegyldigt om det er gestaltterapi, eller hvad for en slags terapi, synes jeg terapeuten, nu er du selv musiker, jeg vil sige, skal have en slags gehør. Mm. Altså det betyder, der skal være resonans. Mm. Det er ikke kun et spørgsmål om analyse og høre og forstå og tænke. Det er også et spørgsmål om, at man kan fornemme, eller at der er en form for genklang i en. At, fordi ord er ord, men de har også en bestemt klang. Ja. Og derfor tror jeg ikke, man kan lære at gøre de rigtige ting, ligesom man kan lære at spille på en guitar.
Ja. Men man kan ikke lære at høre, om man spiller rent. Nej. Altså, det er nærmest at komme på en forklaring. Ja. Altså, der er et eller andet talent til en god terapeut. Der er også mange gode terapeuter, som gør det rigtige og kan det rigtige. Men hvis der ikke er genklang, så bliver det noget kiks. Nå, det er meget poetisk for mig at høre, fordi jeg tænker, for mig er der ikke nogen forskel på terapi og musik. Og nogle gange, når jeg har været klient, har jeg følt mig, som om jeg var en violin i en mesters hænder. Ja, ja. Kunne man sige. Det er en musikalitet, kunne man kalde det. Ja. Uden at kunne synge rent, altså. Men man skal på en eller anden måde, altså ja, du ved det jo selv, hvis man slår af anden på et klaver, og så svinger den på en cello, ikke? Jo. Altså, og sådan er det jo mellem mennesker, at hvis der er genklang, opstår der sød musik, sagde Shade. Var det digteren Shade, der... Jeg har aldrig læst Shade, så jeg tror dig. Mennesker mødes, og der sød musik opstår. Ja. Og det er det jo ikke med alle, der gør. Nej. Og det er jo der, hvor der er genklang. Så der er jo helt klart nogle mennesker, som ikke egner sig til at være terapeuter. Ja. For de er på den led umusikalske. Ja. De kan lære at sige de rigtige ting, de kan lære at forstå det, men de har ikke den form for kontakt. Evne. Nej. Og det er jo svært at sige, altså man kan godt lære at være en god terapeut, hvis man har den basale evne til genklang. Ja. Hvis man ikke har den, så tror jeg ikke, man kan blive særlig hjælpsom. Nej, jeg kunne også forestille mig, at man slet ikke er interesseret i at blive terapeut i den. Uha, det tror jeg ikke er rigtigt, desværre. Okay. Sig mere. På en eller anden måde er der jo der stor... For der er mange, der gerne vil have terapeuter. Af mange forskellige grunde. Mm. Nej, jeg tror ikke, at... Altså, der er jo så mange institutter, som udbyder, at du kan blive terapeut, fordi du er dat og sådan noget. Og de skal jo alle sammen have fyldt kassen op. Det ved vi jo godt. Yeah. Hvis vi har et institut, så skal det kunne løbe rundt. Yeah. Derfor er der mange, der tager... folk ind, som i virkeligheden skulle have lavet noget andet. Ja. Og det er alt sammen noget med, de skal jo have fyldt grupperne op, og så kommer de til at være der i 3 år, og går ud med et bevis på, at de er terapeuter. Og det handler jo om penge, fordi instituttet skal have tjent penge, og det betyder jo, at de skal have hvem som helst med rev eller krat. Ja. Altså, uden at de gode eller dårlige også. De gode institutter, som er fyldt op, de kan sortere. Ja. Men der er jo opstået et kæmpe marked for at uddanne terapeuter. Jeg tror, altså, der er mellem 40 og 50 institutter i Danmark. Ja, det er jo sindssygt. Ja. Der er jo slet ikke brug for så mange terapeuter. Nej. Og hvad skal man lave, om man uddanner så mange arbejdsløse terapeuter? Ja. Så synes jeg. Mm. Ja. Hvad skal man sige, en politisk beslutning, der burde foregå. Altså, så det ikke var, altså, ja. Det skal ikke være så let at blive terapeut. Det synes jeg nu heller ikke, det har været. Det ved jeg godt, det er det ikke, hvis man er det rigtige sted. Nej. Altså, det afhænger meget af institutterne. Altså, ja. Det er jo en anden snak, det er jo ikke typisk. Ja, men jeg synes, det er en spændende snak. Mm. Også fordi, at du har en holdning. Ja, ja. Og du har sagt den. Ja, ja. Mm. Det her spørgsmål refererer til en af dine bøger, som vi ikke har talt om endnu. Tæft, trit og retning. Hvilke udviklinger eller ændringer ser du i parforhold fra før til nu om nogen? Er det blevet anderledes at være et par? Hvad mener du med før? Altså, jeg tænker, da du startede som parterapeut, og så til i dag, ikke? Hvor mange år har du praktiseret som parterapeut? Lad os sige, at jeg startede fra jeg var 43, ikke? Og nu er jeg 88. Ja. Så der er sket en kulturændring i samfundet med børnebegrænsning og fri sex og... og det er ikke altså udenomsforhold og altså
Der skete en moralændring omkring, hvordan er man sammen som par? Ja. Og hvad kræves der? Hvad kræver man af hinanden? Altså i gamle dage, så var man kærester, så blev man forlovet, eller så spoilede man udenom, eller, og så blev man gift. Og så var det sådan og sådan og sådan. Ja. Der var ligesom... Nu er der jo frit slag, for man kan leve på så mange forskellige måder. Det har man nok altid gjort, men sådan lidt hemmeligt. Ja. Nu er der frit slag for at kunne leve på mange forskellige måder. Mm-hmm. Man kan leve sammen to mænd og to kvinder, man kan leve sammen med flere, man kan... jamen, der er en frihed, som også åbner op for andre former for seksualitet, som jo var utænkelig. Mm. Altså, at man kunne have inden for ægteskabet eller på parforholdet, men som man gik til luder for at få tilfredsstillet, ikke? Altså, så hele den der åbning om det, af det seksuelle i 70'erne, hvor der også hang sammen med, at man kunne få p-piller og børnebegrænsning, man behøvede ikke at blive gravid. Altså, min ungdom var vi jo høneangste for at blive gravid. Ja. Så derfor blev vi så klipske. Ja. Det var ikke, fordi vi ikke havde lyst. Men vi vidste, at fælden klappede, når du først var blevet gravid. Ja. Så var du nødt til at gifte dig, eller også så måtte du gå til en kvaksalver og få det på den grimme måde. Ja. På din tavle herover, vi aner ikke, hvem det er. Jeg kan se, at der står jeg og du inde i en cirkel, og så står der sex ud på den ene side, og på den anden side står en pil ud til økonomi, og så står der ren, så, rengøring, tror jeg, rengøring der stå. Og så står der de andre issues. Og jeg vil sige, at jeg er... jeg har sølvbryllup næste år, så, så jeg, uden at vide, hvem der har talt om hvad, så kan jeg læse mig ind i det der. Mm. Så jeg tror, at det, jeg er nysgerrig på, det er, når du nu har 45 år som parterapeut. Eller som terapeut, ja. Ja, som terapeut, og så dermed også som parterapeut. Er det det samme, der ligesom foregår inde i den cirkel, uanset hvad ens, hvad skal vi sige, kønslig eller seksuel orientering er, eller er der sket et skifte? Der er sket et skifte udenom os i kulturen og vores reaktion fra det samfundsmæssige reaktion. Og derfor kan vi også gøre nogle andre ting, uden at blive fordømte og uden at skulle leve i hemmelighed. Det kan godt være, det er forkert. Jeg ved det ikke. Men min erfaring eller så vidt jeg ved det, så forventer man, hvis man først er gået ind i et parforhold, som hvad skal man sige, mere forpligtende parforhold, og ikke bare sådan, har en seksuel forlystelse, hvad der er muligt i dag. Hvis man går ind i et mere forpligtende forhold, så er det min erfaring, med de, selvom man tror, man har givet hinanden frihed, så tåler man meget dårligt udenomsforhold. Med mindre, at det er det, man vil, begge to. Og det er, at ens seksuel orientering er sådan. Ja. Men de fleste, som går ind i og føler, at vi to hører sammen, og jeg elsker dig, og du elsker mig, og Gud, hvor er dejligt og godt, der er jalousi en faktor, som ikke er moderne at nævne, fordi det må man på næsten slet ikke være. Men selvfølgelig er man jaloux. Altså, man tåler ikke den intimitet med alle. Altså, der er noget særligt ved at gå ind i et seksuelt, følelsesmæssigt, som er både følelsesmæssigt og seksuelt. Ja. Altså, man kan have sex med mange og have nydet det, og man kan også have berøring og venskaber og have stor fornøjelse og fortrolighed. Men konstellationen mellem kropslig seksualitet og det kendskab og den måde at reagere sammen på, og så hvis man også holder af hinanden, for nogen kan det lade sig gøre at blive fri for jalousi, men jeg tror ikke på det. Så du er monogamist, eller hvad skal man kalde det? Nej, min erfaring siger, at folk vil gerne være frie, men de bliver berørt af det. Ja. Altså, de bliver meget berørt af at ikke at være... Altså, der er jo en vældig gammel trang i os fra, vi var små børn, til at være den eneste ene, om jeg så måske, mens man var mor, så var jeg jo, så var man jo konfluent, altså og havde brug for det. Så der opstår jo også med meget dyb og nær kontakt, så opstår konfluensen jo igen, og på den gode måde. Ja. Spørgsmålet er, om man kan komme ud af den igen, ja, når man står op i sengen.
Altså, eller man kan holde det ud, eller man kræver at have confluence med mange, eller... Ej, jeg ved ikke, det er meget indviklet, og jeg tror ikke, at... Det kan godt være, at de siger, at det ikke er jaloux, men det, jeg har ikke oplevet det. At det ikke er svært. Nej, så det har en pris. Ja. Friheden har en pris. Ja, det har den da. Ja. Det har den altid, ikke? Mm. Den kommer med, at du skal være meget tolerant, hvis du giver andre mennesker fri til det, du selv har lyst til. Mm. Altså, hvis du selv har lyst til at bolle rundt, og så bliver du også nødt til at bære af den bolle rundt til på den grimme måde, elske med andre, ikke? Jo. Altså, hvis, så må du jo også på en eller anden måde give den frihed videre. Ja. Og det rører ved noget i dig, som du ikke... Det var nemmere at være fri selv, ja, end at give den anden fri. Ja. Det er et dilemma, jeg møder nogle gange, ikke? Og jeg møder nogle gange klienter, som synes, de skal være fri, for det har vi jo aftalt. Og så sidder de egentlig og holder hånden inden over et stearinlys hele tiden, fordi det gør rigtig ondt inde i dem. De vil ikke acceptere, at de ikke kan bære det. Nej. Og de på en eller anden måde er forbudt at sige det. Så er du smålig og gammeldags og vil eje mig, og det er jo noget vrøvl. Men altså, der er nogle følelser, der er... Vi må ikke eje hinanden, men det vil vi jo. Ja. vil du fortælle mig om at skrive for at blive klogere? Det står i slutningen af en af dine bøger. Jeg håber, du får, som læser har fået glæde ud af den her bog. Jeg har i hvert fald selv fået glæde af at skrive den. Det er jo ligesom, når vi snakker sammen, at du tvinger mig til at formulere noget, eller tvinger mig, indbyder mig til, det hedder det, på den pæne måde. Noget, som i det øjeblik noget for ord, ikke? Ja. Så er der noget, man bliver klar over på en ny måde. Ja. Så bliver det, så kan det blive flere nuancer på, hvis man siger, kærlighed, og du spørger, hvad er det? Og jeg bliver tvivl, og skal formulere det. Ja. Det er rigtig svært. Ja. Og så at gøre det, ikke? Det bliver mangfoldigt på en eller anden måde. Så siger jeg, mand. Jeg kunne også sige, jeg. Der kan være en idé i at skrive, ikke for at nødvendigvis formidle alt det, du ved, men for at opdage, hvad du endnu ikke ved, du ved. Det er jo gammel viden, når man skriver et dagbog. Ja. Altså, det har piger gjort lige rigtig i mange, ikke, også i min barndom, der skrev i dagbog og blev klar over. Det er sådan en måde at tale til sig selv på. Ja. Som... det er jo faktisk muligt, hvis mange mennesker, eller alle mennesker, skrev dagbog nogle sider hver morgen, så kunne det være, at der var meget mindre arbejde til terapeuterne i virkeligheden. Ja, eller mere. Hvem ved? Ja, det er det ikke. Jeg ved, der var ikke noget at arbejde med. Jeg ved det ikke, men det er da rigtig nok. Det at sætte ord på noget, det er så ikke er ord på før. Det er jo sådan en udvidelse af bevidstheden, ikke? Som kan være god, og kan være smertefuld, og kan være spændende, og kan tidsfordrivende. Hvad er det værste råd, du nogensinde har fået? Gud, det var et godt spørgsmål, som jeg ikke kender svaret på. Det kan jeg slet ikke spare på. Jeg har jo nok haft det sådan, at hvis det var dårlig råd, så ikke hørt efter. Jeg ved sgu egentlig ikke, hvem der har... Altså, min mor og far har givet mig råd. Men... Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, at mine terapeuter var slemme til at give mig råd. Nogle gange ville jeg ønske, at de havde gjort det. Jeg morer mig nu, fordi at du startede med at grine. Og så, jeg har faktisk aldrig fået et dårligt råd, som jeg har taget imod. Jeg ved ikke, om jeg får så mange råd. Nej. Og på en eller anden måde, det var da ærgerligt egentlig. Ja. Jeg vil da mange gange gerne have nogle råd. Ja. Fordi der er jo mange kloge mennesker. Ja. Men vi er blevet meget sparsomme med at råde hinanden, tror jeg. Altså, det har jeg fået som barn, og der havde det opdragelse. Ja. Og kammerater, der kunne råde en til, nej, ham skal du altså ikke, han er ikke god, og
du skal ikke hoppe over det gære, hvor der står en og lurer, ikke? Og, mm-hmm. Altså råd om at være, pas på, ikke? Eller det kan du også gøre, eller prøv at gå hen til ham, han vil gerne danse med dig og sådan noget. Altså på den måde. Men det er jo også en investering at give et råd. I det øjeblik, jeg siger, har du overvejet at gøre sådan her, så... Så kan det jo også blive nej, du, farligt du spørger, for mig. Du giver nemlig ikke råd. Du spørger mig. Nej, det ved jeg godt, men hvis jeg gør. Hvis jeg nu valgte at sige, Hanne, jeg synes, du skulle gå i mere grønt. Ikke? Ja. Altså, ja. Så investerer jeg jo også noget af mig selv. Jeg risikerer at blive afvist af dig, for eksempel. Ja, eller du har giver mig din mening ja. Om min situation. Ja. Ikke? Og det kan jo være meget velkommen. Og det kan være lidt irriterende, fordi man kan jo ikke give et råd, uden at give en, på en eller anden måde en mening om den anden. Nej. Altså, jeg synes, du skal sætte dig ordentligt, ikke? Jo. Eller sætte dig på en anden måde. Jo. Nå. Og hvorfor gør du det, ikke? Altså, så derfor er råd, jeg synes, gode råd er dyre, som det hedder. Mm. Det koster, men det er også dejligt at få et godt råd. Ja. Få et råd om noget, man ikke har tænkt på selv. Ja. Men det er svært at give råd i terapi. Ja, det gør jeg da egentlig imellem. Så også man skal passe på ikke at være, at blive så puritansk. Der er noget, man ikke må. Mm. Altså nogen siger, jamen jeg har så svært ved sådan og sådan, så siger jeg, så hold da op. Altså, ja. Mener du, jeg skal? Nej, jeg mener ikke, jeg kan bare ikke stå, du kan da holde op. Ja. Altså, ja. Hvis, nej, det kan jeg ikke nok, så kan vi snakke om det. Ja. Men et råd er jo en skjult form for udsagn, mm. om hvad jeg synes, du skal. Ja. Ikke? Jo. Og det kan man jo gøre som venligt, det kan man gøre som ordre, det kan man gøre som et forslag. Ja, og nu sidder det så og går op for mig, at nogle gange, så er det jo måske også et udtryk for en feedback, jeg ikke har lært at give. Altså, når du bliver ved med at stikke hånden ind i lyset, ja, ja. Og jeg kan se, det gør ondt på dig, ja, ja. Så kunne jeg sådan på moderne terapeutsprog sige, så bliver jeg bekymret, eller ja. så gør det alt muligt ved ej, mig. Så vil jeg men, sige noget. Men jeg kunne også bare sige, så synes jeg, du skal holde op. Jeg siger, hvad foregår der? Ja. Altså, hold da op med det kan jeg ikke lige se på. Nej. Altså, nå, mener du ikke det? Nej. Jeg sagde, jamen, jeg vil ikke have det. Jeg kan ikke lide lugten af brændt kød. Nej, jeg kan simpelthen ikke lide det. Det har jeg spurgt om. Det har du har også svaret på det. Er du nogensinde kommet til kort som gestaltterapeut? Og hvis jeg, vil du indrømme det? Overhovedet ikke. Jeg kan altid. Nej, ja. Det er der masser af gange. Altså, det kommer an på, hvad du mener, fordi, kom til kort. Ja, det kommer an på, hvad du mener, når du hører det. Jamen altså, jeg griner, fordi betyder det, at når man kommer til kort, så betyder det, at der er noget, man ikke et nederlag, eller er det, fordi man ikke er op, fordi man skal kunne det hele, eller, ja, måske, hvad betyder det, jeg ved det ikke. Nej. Altså, der er mange gange, jeg har undret mig over, at hvis du med det med at komme til kort. Jeg synes, jeg har gjort mig umage, jeg har arbejdet som en hest, ikke? Og der sker ikke en dyt. Altså, hvis det du mener. Så der er ingen respons på det. Der er ikke en god respons på det. Ja, det er jeg ofte. Eller er til, vil jeg sige. Især tidligere. Eller kommer til at tænke på, især en af mine forfærdelige oplevelser med en klient, som var, hvor jeg arbejdede med i overvis med en, som jeg rigtig godt kunne lide, meget klog og havde, men jeg var uerfaren og dum nok til at blive ved at arbejde med hende, uden at forstå, at hun var faktisk grænsepsykotisk. Altså hun røg ud og ind af en psykose, ja. Og jeg kunne troede længe, at jeg kunne blive ved at arbejde med hende, i stedet for at sige, det er ikke terapi, hun har brug for. Nej. Hun skulle have haft noget medicin. Ja. Altså på den måde var det min stolthed eller min manglende erfaring, der gjorde, at jeg selvfølgelig kom til kort, fordi det var ikke det, hun havde brug for. Nej.
Så der sluttede ikke til. Jeg havde en sjov oplevelse for nylig, hvor jeg følte, at jeg kom til kort og sagde det 35 minutter inde i en terapiteam, som var den anden session, og siger jeg til min klient, jamen, jeg ved ikke, hvad vi skal tale om. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Mm. Og så er der det her udtryk, der hedder, giv slip, så får du fat. og jeg fandt ud af, at det er ikke, fordi det skal være et trick eller noget, men at det var min afmagt behjælpsom der. Eller jeg ved ikke, hvordan vi skal tale om det. Men, fordi jeg synes også, det indebærer, at man tror, man kan noget. Altså, at man skal noget bestemt. Ja. Fordi hvis man tror det, så kan man jo kun komme til kort. Ja. Altså, jeg tror egentlig ikke, jeg skal jo ikke hjælpe folk. Nej. Hvad skal du? Jeg skal give dem en mulighed for at være et sted med at tale med en person, hvor der er tavshedspligt, og hvor de kan sige ting, og de får en respons fra et menneske, som de tror kan give en god respons, som de giver mening. Og det gør den ofte for dem. Men så det, jeg har ingen idé om, hvad jeg skal kunne opnå med dem. Fordi så kommer man jo til kort, hvis jeg vil forandre dem til noget. Og det gør også terapi meget lettere. Ja. Jeg bliver jo ikke træt, når jeg laver terapi. Nej. Fordi jeg skal jo ikke noget. Nej. Altså ikke andet end det, som jeg nu kan. Altså hvis man... Så det er meget hjælpsomt at levere at have nogle projekter med, hvad man skal opnå med det. Der kommer selvfølgelig nogle mennesker, som virkelig tror, at de skal have nogle gode råd. Ja, der kommer nogen og siger, at du er jo eksperten. Ja, men det er det også. Mm. På ikke at give gode råd? Nej, jeg kan også godt give gode råd, men det jo kommer fra mig. Altså, jeg kan godt for eksempel sige, lad være med at sætte hånden ind i lyset, for eksempel. Mm. Det er mit gode råd, fordi det gør ondt hver gang. Yeah. Så hvis du ikke vil have, det gør ondt, så skal du holde op. Altså, så på den måde er jeg ikke særlig sparsom, men jeg giver gode råd på den måde, som er logik. Mange gange er godt råd jo bare at være logisk. Yeah. En logik, som de ikke selv opdagede er der. Ja. Lige for næsen af den. Altså, hvis du... Men nu, hvor vi er ved de gode råd, ja, og det sidste spørgsmål, selvom der ligger flere. Ja. Godt at have nogen til gode. Det, hvis du kunne rejse i tiden og gå tilbage til et eller andet tidspunkt i dit eget liv, måske 20 eller 30 eller 40 eller 50 år tilbage, og give dig selv et godt råd. Hvad skulle det så være? Hvornår og hvad? Hold mund. Du behøver ikke at gøre det sådan noget med. Du behøver ikke at... Ja. Altså, hvad for en situation taler vi egentlig om? Ikke? Altså, jeg kan ikke give råd ud fra ingen situation. Nej, altså, det er jo den, jeg siger til dig. Hvor gammel er jeg for 50 år? Ja, der, ja. Der er jeg 38. Ja. Åh, fy for helvede. Det var dumt. Jeg kan jo ikke fortælle dig, hvad for en situation det havde været. Nej, det kan du ikke, og det er nu, jeg tænker, prøver jeg at tænke mig om. Generelt vil jeg sige, giv dig selv lov til, at du skulle til at bede om hjælp noget mere. Du behøver ikke gøre det hele selv. Altså, det vil være mit råd. Ja. Sådan ligesom et anti- opdragelsesråd, hvor jeg er jo opdraget på en gammeldags måde. Så, ja. Jeg tror ikke, forskellen er så stor, faktisk, at det går, ja. jeg møder mange
hvad skal vi sige, væsentligt yngre mennesker, mm. som har rigtig svært ved at bede om hjælp. Ja, ja, ja. Er måske af andre grunde. Men det er nok af andre grunde. Ja. Og det er jo sådan med ikke at være til ulejlighed-agtigt ja. For mig. Ja. Det er sådan en gammel neurotisk struktur, mm. som er der. At lad nu være at piv. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige ja. At høre om dine bøger. Jeg vil sige, at lang tid... Jeg mødte dig første gang med den her bog. Cirka da den blev skrevet. Mm. Og jeg var nyskilt og nyforelsket. Mm. Og den gav et rigtig godt håndtag for mig. Der. Det er den bog, der hedder Kærestebilleder, jeg taler om. Men jeg kendte selvfølgelig ikke dig på det tidspunkt. Og så kort tid efter, så sad jeg en flyver til Bornholm, og så havde jeg lånt den her bog på okay. biblioteket. Og jeg prøvede at læse den, og fattede ingen skid. så jeg gav op, ja. Så min sult var ikke stor nok på det tidspunkt. Nej, nej, nej. Den blev sidenhen. Mm-hmm. Så jeg ved slet ikke, hvordan man taler om sådan nogle bøger her, men nej, okay. hvad sætter dig i gang med at skrive en bog? Det er jo noget, det ved jeg så ikke. Jeg kan godt lide det. Det er ligesom at tegne. Jeg kan godt lide at lave noget. Jeg kan godt lide at udtrykke mig. Og jeg beslutter det. Men det er ikke noget, du bør gøre. Nej, men jeg kan godt lide det. Ja. Altså, nej, bør. Nej, nej. Men jeg kan godt lide at sætte noget ned på papiret og skrive det. Og så tager det ene ord det andet, og så pludselig har jeg skrevet 10 sider, og så tænker jeg, nå, det ser da egentlig sjovt nok ud. Gå ved, om jeg kan... Og så videre. Okay. Har jeg besluttet? Jo, jeg besluttede at skrive den, der hed Gestaltterapi. Ja. Den har jeg besluttet at skrive. Ja. Fordi jeg synes, den var manglet. Ja. Jeg synes, at på en... Jeg mødte jo Gestaltterapien på amerikansk, ikke? Og så tænkte jeg, at det kunne da være meget rart, at jeg skrev en bog på dansk også. Ja. Og som har det mere det sproglige, kulturelle indslag der. Så det på dansk. Og for en, der ser med nu, så kan man jo sige, nu ved dig, du, at de her bøger findes. Og rent fænomenologisk, så kan i stedet for, hvad var baggrunden og det ene eller andet, så kan man jo bare læse bogen. Ja. Det står jo i bogen. Det, der står i bogen. Nå ja, ja, ja. Tænker ja, ja. Men altså, det er jo det er jo den eneste bog, som ikke er en fagbog. Ja. Altså, som jeg har skrevet, det er jo sådan en slags... hvad skal man sige, bekendelsesroman, ikke? Altså, jeg må være gammel. Mm. Og det har jo ikke noget at gøre med det faglige. De andre er jo decideret lavet ud fra at være terapeut og have lyst til at skrive og formulere om, hvordan, hvad for nogen om det. Ja. Altså, ja. Så en lyst til at være med og i den faglige udvikling. Ja. Jeg synes, at gestaltterapien har været sultet. Den altså, har været hvad? Sultet. Sultet? Altså rent intellektuelt ja. Har den sultet. Ja. Det har været sådan meget, hvad føler du, og hvad tænker du? Og det har været meget oplevelses, du skal være. Men det at kunne sætte nogle ord på, synes jeg er vældig vigtigt. Ja. Altså, at det ikke bare sådan intuitivt vås. Ja. Der er alt for mange, der tror, man kan føle sig til at være terapeut. Man er nødt til at vide, hvad det er for en teori, man arbejder ud fra. Man er nødt efter, nu siger jeg jo, det er jo vældig restriktivt. Men jeg synes, der er for mange, der tror bare, det hedder, at hvis du føler med de andre, så går det nok. Det gør det altså ikke, fordi det er godt at have en teori, hvad det er, man gør. Ja, nu siger du det restriktivt, og jeg kommer i tanke om det udtryk, der hedder, uden faste grænser bliver fantasien hjemløs. Ja, ja. Så der er også brug for en ramme, ikke? Absolut.
absolut, der er brug for. Det er en disciplin. Ja. Det er en fag. Ja. Det er ikke bare noget, man kan lære at gøre, fordi man er sødt menneske og rar og omsøgt om andre mennesker. Vi er jo ikke frelseshær. Vi er faglige personer, der har læst og studeret og gået igennem træning og egen terapi. Det er en proces, man går igennem, som ikke kommer af sig selv. Bare fordi man har læst en bog, og man har lyst til at være god for andre mennesker. Nej. Så, ja. Ja. Derfor er det godt at være god for andre mennesker alligevel. Jo. Hvis man ellers ved, hvad der er godt for dem. Er vi nået til det her kort? Ja, er det et mystisk et? Ja, det er blankt. Nå, for pokker. Ja. Og. Det betyder, at jeg er løbet tør for spørgsmål. Så er vi jo færdige, er vi så? Jo. Ja. Det er vi. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har jo ikke noget. Det er jo dig, der interesserer. Jeg hører, hvad jeg vil have at sige. Jo, jeg synes, det har været spændende at snakke med dig. Det har været spændende. Tak for at få lov at få en spørge om alt det her. Så hvad skal der nu ske? Du kommer på. Nu skal der. Det ligger på et bånd, og så. Ja. Nu skal jeg slukke for apparaterne. Det er det første, der skal ske. Ja.